Så har vi to japanere igen til en afveksling med Honda imod Mazda. Og det blev Mazdaen. Og det gjorde Mazdaen en tid på 8,415. En sluthastighed på 129 km i timen. Og Hondaen kørte 9,065, 135 km i timen. Så har vi noget fint gammel Opel. I måde noget firehjulstruk, I kunne have forestillet mig. Evolution. Og det blev rent faktisk den fine gamle Opel, der vandt den. Og det gjorde han en tid på 7,7. Har vi noget fint også? Det må være noget dart, der er ved siden af, kan jeg se. Og det er en fin small block med en kompressor på. Mod noget small block uden kompressor. Det blev godt nok Dartsen, der vandt i højre side. Men jeg tror nok, det er fordi den gode Chevrolet i den anden side, han har glemt at slippe. I, så det blev grønt.